mor altid sagde, så siger Lieberkind, hvis man har ondt i sin tand, så kan man hive den ud med en dør. Ja. Har du ondt i din tand, Lieberkind? Nå, jeg har ikke ondt i min tand. Nå, okay. Ja, godt. Så sagde det knirk, sagde det knirk, ja. Har du ondt i din tand nu, Lieberkind? Ja. Ja. Så skal du binde den her rundt om tanden, Lieberkind, og så stille dig her i midten, så jeg kan bruge døren. Sådan der. Sådan der. Sådan. Er du klar, Lieberkind? Ja. Så. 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 Må jeg se biserne? Nej, den er der stadigvæk. Ja. Nå, hvad kan man lære af det? Nej.